Gott, at Kämpfe, Speyer, at ja, ha, ha, et hus, visninger, det betyder mig for mig, end jeg er, jeg vil med det, for jeg ville savne, når jeg kan tænke tilbage på, jeg har 45 abonnenter. Nu er det ikke godt, jeg rundede 1000 visninger. Det er vildt, det var det bedste. Jeg ved det godt, jeg har lyst til at bruge. Jeg er så afvild, det er det, jeg godt, for jeg elsker det, for jeg ved godt, jeg havde lagt være en lille YouTuber, men det føltes okay, det er fint nok med mig, det vil sikre at være den populæreste YouTuber. For du forstår jo godt, jeg har rundt 100.000 visninger. Det er jo så vildt, jeg har svært ved at forstå det her. Men det er sket nu. 1.000 visninger, det er så vildt. Jeg forstår det ikke gang, så jeg forstår det ikke. Jeg vil da ønske, at det var lidt nemmere. Så ramte vi 100k. Så ramte vi 100k. Så ramte vi 100k. Så det savner jeg, at skal tænke tilbage på de gode tider. Ved det godt, det kan lyde svært, og at jeg skal tænke tilbage på de gode tider. Så lad mig komme ind i YouTube-studiet, sæt mig ned og slappe af, imens jeg laver videoer. Jeg så og hyggeligt, jeg har afrundet 100.000 vis. Ingen på det er fedt. Ja, det er det bedste, at jeg har rundet så mange visninger. Det er så fedt, at jeg kan se det endnu. Så jeg vil komme til at tage det her. Så lad os sige, ja, det var det. Og velkommen til den her livestream expression. Endelig sidder mig og Spasso taler sammen. Jeg kunne godt høre, at du spørger den her. Nå, tager vi spiller 50 vs 50. Ud af det med Jens Forum i rummet. Det her, det går under hajen eller fiskene. Hvad er meningen med dybet? Thank you.
Skal jeg spille gyserspillet Outlast? Det ved jeg godt, at det er et meget uhyggeligt spil. Jeg er kun 10 år, og det er for 18 år. Så foreslå, hvis man er under 10 år, ikke at se den her livestream. Eller at prøve spillet, brøn. Det er rigtig uhyggeligt. Jeg købte det her tilbage i sommer. Tilbage i sommer i år 2018. Det vil sige tilbage her, da det var sommer. Det var lige blevet år 2018, og dermed var det... Og et spyd, det kræver også fint. Åh, det har været fredfyldt her i de fem verdener. Eller er det seks? I en dragealder. Vi har nu 12.000 skatte. Eller er det 14.000? Hvad med denne Gnasty Gnork-fyr? Altså, han har vist fundet en trylleformular, som man bruger til at forvandle ædelsten til krigere. Lad mig svare. Gnasty Gnork er en simpel skabning. Simpel? Han har længe været fanget i en fjern verden, og er ikke nogen trussel for drageriet. Ingen trussel? I øvrigt, han er grim. Grim, hvad? Det var... Ja. Det ser ud... Det ser ud til, at jeg får meget at se til. Så er det ham der her. Hernages. Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. It does look pretty empty. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. Fuck! Hvem er det, var? Sorry about that. Can't work my diaphragm with this thing on. Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! The fuck? Fuck! Hvem er det, var? Get as much... Have a Sioux pie. The Supai Indian Reservation it strangled herself to death. Well, du må ikke se noget. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. On a barren stretch of highway, 100 miles from the nearest... Oh! Ah! We lost the engine! Fuck! Fuck! What the fuck, Helen? Så vi nåede lidt længere. Længere lige nu, der har jeg ikke rigtig noget, der er på grund af, at der er en del, jeg ikke kan sætte på.
Den er også meget svært at sætte på. Men ja, i hvert fald. Jeg skal også spise, så vi kommer få tilbage, når vi nåede lidt mere. Og så må vi i hvert fald ses. Og lige så vi spiser bare lidt mad. Det er det smager rimelig godt. Jeg synes, at lave bacon i en lækker kan jeg bacon til aftensmad. Det er faktisk en hotdog. Det er også mit og Gustav. Så du må rigtig gerne komme ind og se. Rigtig glad for, så husk at lave et subscribe, for jeg har lavet også en del af mine videoer. Så Gustav, han laver også mit, og Gustav. Så du må rigtig gerne komme ind og se det. Ja, jeg har lige fået den. Enten disconnect os, eller min hjemmeside. Åh, hej, vores ildudtænder. Jeres lys, det er godt nok irriterende. Det lyser jo dårligt nok. Det lyser mere lidt.